Jeg glæder mig at se, hvad de siger om vores dragter, ja. Vores make-up, ja. Og hvordan det ser ud. Ja. Jeg hedder Silje. Jeg er 9 år. Jeg bor i Esbjerg. Jeg hedder Ella, og jeg er 9 år, og jeg bor også i Esbjerg. Mange sommerfine maven. Vi skal optræde med kampri-gymnastik. Det er sådan noget med spring og balancer. Det er sjovt at gå til kampri-gymnastik, fordi at, man lærer alle mulige ting, og man kommer til konkurrencer. Og nogle ting, man aldrig har prøvet før. Ja. Hvis nu vi vinder, så kunne man måske komme på Bakken eller Tivoli. Eller man kunne også bruge penge til nogle flotte dragter, og man kan måske komme til Finland eller nogle steder hen. Vi er lidt nervøse for at komme på scenen. Ja. Hej med jer. Hej, hvor er I søde at se på. Hvad hedder I? Jeg hedder Cecilie. Og jeg hedder Ella. Hold op, I ser virkelig flot ud, ikke? Har I glædet jer? Ja. Jeg kan se, I venter helt spændt på at komme i gang, hva'? Så I går bare i gang og giver den alt, hvad I kan. Hvem kommer nu? Åh, der er flere, okay. I er en kæmpe overraskelse. Entourage? Ja, ja. Hold da op, en overraskelse. Jeg må lige høre, hvad hedder I? EF Gymstar. EF Gymstar? I må sige det igen. Gymstar, gymnastikstjernerne. Skide godt navn. Prøv at høre, jeg er vild med alt, hvad I gør. Altså, mens I sprang op i luften og gjorde nogle svære ting, så var det næsten et grineflip under opsejling. Altså, prøv at høre, I havde mig med hele vejen. Det bliver da et kæmpe ja fra mig. Og jeg vil sige, den styling skal man lede virkelig længe efter. Alt det der glitter, det er totalt mig. Jeg elsker sådan noget. Det skinner, det er fantastisk. Det bliver et kæmpe stort ja for mig. Yeah. Jeg kunne godt tænke mig, at I måske markerer alle stillingerne lidt bedre. Men hold op, sådan en udstråling, som I har, skal man lede længe efter. Hver og en af jer havde bare smil fra det ene øre til det andet. Det er så godt. Bliv ved med det. I får også et ja fra mig. Nej! I behøver mig ikke, men I får også mit ja, så I er videre. De var altså virkelig, virkelig, virkelig fine. Vi ses igen. Kom godt hjem. Tak fordi I kom. Hej, hej. Hej, hej. Husk at tage de der donuts ud af håret. Hvis du klikker subscribe, så får du alle de mest fantastiske og vidunderlige klip fra Danmark har Talent. Så det er bare med at komme i gang.